Velkommen til Nakskov Badminton Klub. Det I ser her bag ved mig, det er ungdomsskolen, som har sommerlejr, og vi har hele ugen. Vi har tre trænere på, og det er dejligt at se, at der er en masse unge mennesker, der er mødt op. Klubben, Nakskov Badminton Klub, har 75 jubilæum til næste år. Det vil sige 1. oktober til næste år, håber vi på, at vi kan samle alle klubbens medlemmer. For øjeblikket er vi 221 medlemmer. Vi spiller i ungdomsrækkerne, har vi to hold med i serien hernede, og det er U11 og U13. På seniorscenen der spiller vi i serie 1 og i serie 3, og så er vi lige med et veteranhold til. Vores sæson begynder den 1.9. for dem, der har timer. Derudover så er vores fællestræning i seniorer, de begynder den 1.8. Vi håber på, at vi op til jubilæet kan få en masse nye medlemmer. Der har været en vis afmatning igennem årene på grund af befolkningstilbagegangen her i Nakskov by måske. Men ellers er der dejlig livlig aktivitet. Vi har mange arrangementer for børnene, hvor vi blandt andet kommer en tur i LaLandia. Vi har fastelavn, vi har barn forældrestævner, og vores rigtige veteraner har to gange om året et uge at spille turnering, hvor der for hele Lolland Falster er ældrestævnen. Så alt i alt så mener vi, at der er god aktivitet i klubben, og vi har en forholdsvis stærk bestyrelse, som prøver på at lave en masse arrangementer. Og derfor er vi med i det arrangement den 30. august over i hallen, og hvor vi håber på, at vi rigtig kan promovere Nakskov Badminton Klub.